Totalt griner, mand. 6. Fucking Bamse. Hvad så, mand? Skal jeg lige vise dig min nye skorsten? Den er waller nice. Ja, det tror jeg også, Bamse. Ja, det er den også. Haha, din skorsten er sgu da faldet ned, mand. Så kan du fandme lære det, Bamse. Hold din kæft, kylling. Okay, undskyld. Hold din kæft, kylling. Jeg vil bare køre på dig, mand. Din busse Tony, mand. Ja. Hvem der om at holde øje med, at jeg ikke falder ned, mand. Giv mig en tungslasker, hvis der er noget, mand. Lille busserøv. Ja. Fuck. Lav du, kylling, mand. Din syge fucking svin, mand. Er du retarderet eller sådan noget? Du skal ikke lade være med at kigge. Du skal hjælpe mig ned, din retarderede unge, mand. Og kæft, hvor du grim, mand. Det var helt vildt, mand. Jeg skal nok hjælpe dig ned, Bamse, din fucking retarderede unge. Det er bare i orden, kylling. Så kom ned, så skal jeg nok hjælpe dig med at få sex med din mormor. Tak for det, kylling. Din er fucking retarderet unge. Det var ikke meningen, jeg skulle vildt, mand. Det må du undskylde, Bamse. Det var altså ikke meningen. Ej, det skulle da okay, mand. Kom og giv mig en kram. Nej, jeg er ikke busse. Farvel.